Vi står her med en rigtig god ovn fra Bosch Den har de nødvendige programmer Derudover så har den Soft-Close, stegetermometer og så er den delvis selvrensende Ser vi på fronten, så har den en flot glasfront med sort panel rundt Den har rustfrit stål, greb, et rigtig godt langt håndtag Øverst op er der rustfrit stål, og betjeningspanelet er med touch Og inde i midten er der en drejeknap, hvor du selv kan justere programmer eller temperatur Kigger vi ind i ovnen så ser vi, at den har et stort ovnsrum. Bagerst er den selvrensende. Rundt er der emalje, så det er meget nemt at gøre den rent. Derudover så har ovnen her ægte varm luft. Det er også det, man kalder 4D varm luft. Og det betyder, at du kan bage og stege i alle niveauer samtidig. Du kan også benytte stegetermometeret, hvis du øh, står og skal lave en steg osv., så du er sikker på at få en mere præcis temperatur. Ovnen her har også det, der hedder soft -close, og det ser vi her. Softcloth, det er en dejlig, behagelig detalje ved en ovn af den type her, og det sikrer, at alle i familien kan finde ud af at benytte den. Energimæssigt så ligger ovnen her i den rigtig gode ende, den har nemlig A. Al betjening foregår i toppen af ovnen, og det er blandt andet med display, og så er der den drejeknap her i midten. Det er super let og intuitivt. Ovnen her kan gå fra 30 til 300 grader. Den har alle gængse funktioner, som vi ser her. 4 d varm luft, som jeg talte om tidligere. Over undervarme, varm øko, varm luft grill, og der er også pizza funktion. Derudover så er der også mulighed for lynopvarmning på den knap her. Den kan simpelthen varme op til 175 grader på 5 minutter, og det er faktisk rigtig godt. Alle programmer og kombinationsmuligheder står i manualen. Ovnen overholder standardmålen for en øh, indbygningsovn, men husk lige at tjekke hjemme hos dig, at den passer ind der, hvor du har tænkt at den skal stå. Alt i alt så har vi en ovn for en kvalitetsbevidst familie. Er det noget for dig, så er du velkommen til at kontakte os.